Ja, der er noget, der går igen, og noget af det, som... Der er mange ting, der går igen. Men noget af det, der går meget igen, det er oplevelsen af, at man ikke bliver forstået af den anden. Det vil sige, at manden ikke bliver forstået af konen, eller føler sig forstået, og at konen ikke føler sig forstået af manden. Ja og nej, fordi i virkeligheden er det ikke min opgave at redde et forhold. Men det er mere og mere min opgave at få klienterne eller parterne til at kigge på deres forhold. Og så kan det godt være, at det skal reddes, og det kan godt være, at det ikke skal reddes. Først bliver der, når man rækker ud efter det, så er der rigtig mange, der er rigtig langt ud i deres parforhold. Og så er slidet som regel stået på i rigtig lang tid, måske endda flere år. Og nogle gange må vi bare konstatere, at de sår, eller de skrammer, eller hvad vi nu kan kalde det, der er blevet etableret, eller den anden oplever at have fået påført, så er blevet så store, at tilliden til, at man kan være der, og den anden kan være for en, og vil parforholdet, er nogle gange ikke muligt at få genetableret. Nogle reagerer på en måde, andre reagerer på en anden måde. Men bliver meget indadvendte. Noget af det, som er rigtig, rigtig vigtigt omkring skilsmisse, som jeg råder til, det er, at man altid skal huske at informere de steder, hvor børnene færdes ofte. Det vil sige skole, institutioner og kammerater. Fordi når familier bliver skilt, så bliver børn bange og utrygge. Og det gælder jo også voksne, at når vi bliver utrygge, så bliver vores trivsel truet. Og når vi ikke trives, så kan vi ikke lære noget. Vi er udadreagerende, bimler, bange og slår koldbøtter, eller på alle mulige måder. Det er sådan en drengemetafor, vi ser også jo piger gør. Men der, hvor de reagerer i, det er følelsen af at være skyld i noget, kunne de have gjort noget, og at det kan være skamfuldt eller pinligt, at mor og far går fra hinanden.